Vi skal ud og finde Lars. Har du mødt Lars? Det ved jeg sgu ikke, om jeg har. Ja. Har vi spiller badminton med, sammen med? Ja, måske ikke meget kort. Men god tur. Tak. Vi tager ud og finder Lars Sand nu. Med sin computer i skødet. Ligger derinde på sengen. Rigtig er fedt af den. De er godt nok grimme, de her cykler. Eller er det Lars? Det håber jeg ikke, det er. Gammel som her! Hey! Satan! Vil I ikke ind og have en kop kop? Det vil vi gerne. Det vil vi gerne, Lars. Skal vi ikke det? Kravler ind her, er det ikke rigtigt? Det kan I også. Det gør vi. Kravler ind her, det er meget lækkert. Jeg skal lige smide dem her på. Vi skal sidde heroppe. Okay? Ja, vi skal gå i gang. Men... Sæt dig ned, Jacob. Og det er sådan rundt billede. Jeg elsker at komme og besøge Lars. Det er også fedt. Fordi man slapper bare så godt af. Wienerbrød er jo en slags kageværk. Men også en slags brød. Ja, måske på kombination med sushi. Hvis man må være så fræk. Og det må man vel. Hvis jeg må være så fræk og bede med et stykke wienerbrød. Og det må man vel også. Hvis jeg må være så fræk og kalde dem du. Du, det er Ole. De er dus. Så er helvede løs i Laksegaden. Ja,